Travel to Moon. Er I klar? Er I klar? Travel to Moon. Vi har gjort det. Han har gjort det. Vi... Hallo, det er Computer, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Billionaire. Simpelthen, jeg håber, at jeg stadig er med det her nu. Vi kan tage... Vi kan... Unlock Moon. Unlock Moon. For 100.000! Wow! Okay, det her har slet ikke penge til. Troede jeg, vi havde penge til. Fordi jeg har logget ind i dag. Og så stod der, tillykke, mens du havde væk, så har du tjent 3,8 trilliarder millioner, jeg ved ikke, vi har 3,8 i hvert fald. Og så tænker jeg, okay, så har vi mega mange penge. Så viser det så nu, at vi skal bruge 100.000. For vi kan det her. You cannot afford that. Nej, det kan jeg da godt se, mand. Nå, okay, jamen så er vi bare i gang. Så er vi bare i gang. Okay, fedt, mand. Det troede jeg lige, vi kunne. Det kan vi slet ikke. Men vi kan prøve at købe de sidste ting, bare for at se, hvad det er for noget. Fordi lige nu... Vi skal rebirth noget mere, ikke også? Vi skal rebirth noget mere, så vi kan noget mere. Vi har også 6 af de her kroner, vi kan bruge til at købe alt muligt stof. Men det handler om, at vi skal rebirth noget mere. Så jeg tænker egentlig bare, vi prøver lige at købe de her ting. Bare lige for at se, hvad der er for noget. Okay, så det her, ja, den har vi allerede. Den havde vi købt. Derovre, det er politistationen. Ja, politistationen, den tager 1 time og 25 minutter. Wow, til gengæld får vi 17 milliarder. Og det her, det er hvad, en bank eller sådan noget? Står der ikke noget? Hallo? Det ligner... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en bank, der står... Det tager 8 timer! Wow! Wow, siger jeg bare. 8 timer. Det må være fuldstændig cray-cray. 8 timer. Og hvad så det herovre? Hvorfor kan jeg ikke se, hvad der... Okay, vi ser, hvad står der. Det tager... Det tager kun 83 sekunder, eller... Så får man 16 milliarder! What? Den er... Mega fed! Det skal jeg da bruge noget mere? Okay. Men som I nok kan se, så skal vi bruge en del penge, før vi kan komme til månen. Så vi må hellere komme i gang med rebirth. Der er også flere, der kommer med nogle fede koder. Blandt andet... Nu prøver vi den. Nu ser vi, om den virker. Om den stadig virker. Stardust, prøver vi. Apply. Successfully applied code. Se, nu fik vi plus gang 10 i money. Vi får mange flere penge nu. Vi får ikke dobbelt så mange, men vi får tæt på dobbelt så mange flere monetas nu. Det er da okay, og så fik vi noget mere production. Men vi er jo ikke kommet for at danse, vel? Vi er kommet for at rebirth. Det er, hvad vi er kommet for. Amen. Sådan, har jeg gjort det. Tadam! Vi har 10 af dem her nu. Okay, jeg bor herover. Okay, så vi har 10 af de her nu. Lad os bruge nogle af dem. Se, hvad vi kan købe. Vi kan købe en gylden hotdog. Tjek, det skal vi selvfølgelig have. Vi kan... Hvad for noget? Nej. Vi kan købe gylden mælkeforretning. Det skal vi selvfølgelig også have. Sådan. Og så skal vi bruge 10 for at købe det gyldne bæreri. Men så står vi lige vej. Okay, rolig. Work en gang. Tadam, og så har vi 27. Så gør vi lige sådan den der. Work igen. Sådan der. Så gør vi lige sådan der. Oh yeah, baby. Nu laver vi monetasene. Så skal vi lige op og have en hotdog manager, tænker jeg. Give me all the cash. Vi kører lige denne her også, fordi hvorfor ikke? Vi kører den her også. Og den koster 720. Koster ikke 720.000. Vel, det har jeg aldrig sagt. Hvis jeg har sagt det, så er det fejl. Det koster 720, det kan Allan være sig. Godt, det ved alle. Så det kører vi, det vi har købt nu. Det er det, vi har købt nu. Hvor mange penge skal vi bruge for rebirth? 50 milliarder. Der er også mange, der siger, det er ikke milliarder, kompline, det er billioner. Og så vil jeg bare lige sige, at på dansk, eller på engelsk, der er milliarder det samme som billioner på, jeg kan ikke huske det. Noget af den stil. Det hedder i hvert fald milliarder. Nej, vi har gjort det. Vi er allerede godt i gang. Okay, så taktikken nu er, udover vi skal have det gyldne bæreri. Vi skal selvfølgelig have det gyldne bæreri, men taktikken lige nu er at få denne her op på level 100. Det kan vi gøre. Lad os lige få den op på level 25. Damn it, det var 26. Okay, det er fint nok. Så får vi denne her op på level... There we go, man. Så er vi allerede i gang. Okay, så er den der. Det er skønt. Vi får denne her op på level... Lad os bare sætte level 30. Det er godt. Det er et rundt tal. Vi siger 50. Kan vi det? Det kunne vi ikke. God damn it. Okay, work en gang, mand. Giv mig lige noget work. Sådan der. Sådan. Og så går vi op og kører en manager til den. Og så kører vi. Kan I se det? Nu vælter... Vi kører lige den her. Vi kører lige den her op, mand. Sådan. Nu... hallo. En til. 1, 2, 3, 4. Ikke også? Sådan, nu vælter monetasen ind i smidslammerkøs. Så det der handler om nu, er at vi skal rebirth. Vi skal rebirth. Vi skal op og tjene sygt mange flere penge, end vi gør nu. Og så ved jeg ikke, om jeg har gjort et eller andet, der gør, at vi tjener penge, mens vi er AFK. Eller ikke AFK, men tjener penge, mens vi er offline. Eller det er bare noget, man gør. I don't even know. Det næste, vi kører, det er pizzeriet. Det skal vi have. Og pizzeriet skal vi have op på... op på level 50, så vil de huske. Det er... Han har gjort det. Nu har han gjort det.
Sådan den der. Så skal vi have en manager. Vi skal have en manager. Vi skal også have den her. Vi skal også have den her. Easy peasy lemon squeezy. Sådan den der. Nice. Nice. Giv mig lige den der. Oh yeah baby. Give. Oh yeah baby. All the money is in the world. Vi skal have en manager. Vi skal have sådan en taktik, der gør, at vi bare kan rebirth. Så hurtigt som overhovedet muligt. Pizza manager, item manager, check. Så kører vi. Arbejde. Hvor skal du hen? Okay, jeg tror, han var lige ved at gå forkert. Han var lige ved at gå forkert, mand. Alright, smag it. Og vi har rebirthet en del gange. Vi har okay med penge lige nu. Og jeg har fundet ud af... Hov, det er slet ikke min, det der. Hvor bor jeg hen? Hallo? Hvor kom... Jeg bor herovre. Jeg har fundet ud af, at jeg behøver slet ikke været så meget frem og tilbage. Jeg kan bare stå her. Prøv at se her. Okay, jeg kan stå tættere på her. Sådan, nu kan vi. Så kan vi stå her. Lige arbejde lidt. Lige klik på den der. Lige arbejde lidt mere. Så kan vi lige klik. Hallo. Ja, det kan vi jo bare ikke nu. Det kan vi lige om lidt. Så arbejde lige lidt mere. Så har vi 1000. There we go. Køb den her. Nice. Og så er vi i gang. Nu vælter monitoren. Vi behøver sådan set ikke flytte os særlig meget. Vi kan lige få den op på level 25. Lad os lige få den op på 25. Bare lige til at starte med. Sådan der. Vi har en del penge nu. Vi nærmer os, at vi skal så småt til at bygge det hele. Jeg tror måske, måske går vi efter en enkelt rebirth mere. Vi kører den der. Easy peasy lemon squeezy. Så kan vi bare få dem herfra. 1, 2. Vi kan ikke nå den næste. Det kan vi lige straks. Fordi så får vi lige den her op. Det er... There we go. Så er vi i gang. Kan I se det? Vi laver monitors nu. Sådan den der. There we go. Og så kører vi den her også. Og så kører vi også den der, fordi hvorfor ikke? Vi har allerede 73 millioner. Så kan vi få sådan den der. Kan vi nå den sidste? Vi kan købe den sidste også. Okay, så nu har vi alle dem, vi skal bruge for at rebuild. Nu skal vi bare have det helt op på level 25 til at starte med. Det har vi allerede derovre. Nice, easy peasy lemon squeezy. Sådan den der, fordi hvorfor ikke? Hallo? Sådan der, fordi hvorfor ikke? Og så den sidste. Den tror jeg ikke, vi kan få op nu, kan vi? Nej, den går lige lidt tid, før vi kan det. Jeg tror ikke, vi behøver at få den højere op end 25, faktisk. Sådan der. En til. En sidste. Sådan, der vi går. Easy peasy lemon squeezy. Nu skal vi bare koncentrere os om at få dem alle sammen op på noget godt. Og så tror jeg, vi skal gå efter enten en rebirth. Vi kan rebirth for 70 milliarder monitors. Eller vi kan gå efter at få de sidste ting nu. Og jeg tror, vi går efter det sidste. Så vi køber. Så den her kommer op på 200. Er det ikke det, jeg plejer? 200. Godt, hvad vi skal have den højere op. Så den her op på 50. Til at starte med i hvert fald. Godt, hvad vi skal højere op. Sådan den der. 50. Easy peasy lemon squeezy. 50 til dig også. There we go. 50 monitors. Vi har allerede halvdelen af de penge, vi skal bruge til næste rebirth. Vi har masser af multivende monitors. Sådan den der. Nice. Vi kører den her op. Nice. Okay. Så vi har 15 af de her coins. Lad os starte med... Den har vi brugt. Det er her, vi gør det. Vi kan købe gyldne bæreri. Hvad koster den? 50.000! 50.000 for den sidste golden money ting. Goddammit. Men prøv at se her. Der kan vi se, den sidste hedder golden government. Så det her nede, det er ligesom sådan folketinget eller noget af den stil. Kan I se det? Jeg kan ikke se det. Men det er åbenbart det, der er. Vi kan rebirth nu. Skal vi ikke rebirth igen? Vi kan rebirth allerede nu. Nu har vi også det gyldne batteri. Vi skal have... Det hele skal være gyldent. Vi kan rebirth allerede nu. Er I klar? Vi gør det, fordi hvorfor ikke? Det er det, vi skal. Amen. Jeg er sikker. Not enough money to rebirth. What? Vi skal bruge 70. Okay, alle sammen stop af. Vi skal bruge 70. Det er ikke fordi, min kine ikke kan tælle. Jeg ved godt, ting koster 70. Så vi har det nu, ikke også? Vi har allerede fået 10 milliarder for meget. Confirm. Så stiger den her til 58. Nice. Det er ikke så meget mere, man får hver gang. Man får ikke så meget rebirth. Man skal virkelig have mange rebirths, hvis man gerne vil have sådan det hele. Gør vi lige sådan en... Gimme. Det... Hallo. Giv mig den der. Se, vi behøver ikke gå så langt. Sådan der. Kører vi den der. Vi kører. Nice. Vi har ikke råd til mere. Det er også fint nok. Er du oppe på level 11? Det skal være højere op, mand. Sådan der. Og så dig. There we go. Kører vi der. Sådan der. Vi nærmer os. Sådan der. Giv mig den næste. Der. Kører den der. Vi kører den der også. Prøv at se, hvor stærkt det går. Det går åndssvagt stærkt nu. Sådan der. Så dig, kan vi få dig op også? Sådan. Det kan vi sagtens. Det kan vi snilt. Sådan. You cannot afford that, goddammit. Fanny, kom keen. Okay, vi kan gøre det igen. Sådan der. Så spørgsmålet er, om vi lige skal have money op på for eksempel 70 gange 70. Er det et godt tal?
Det er dejligt sådan rundt tal i hvert fald. Så det er to rebirths mere, ikke også? To rebirths... To rebirther mere. Kom nu, vi skal lære den op. Vi skal lære den helt op. Tre... Sidste. Det er easy peasy lemon squeezy. Okay, har vi den her op på max? Har vi overhovedet ikke. Kan du komme op på max? Og der har vi købt to. Okay, hvad der er det? Den kan ikke gå hurtigere alligevel. Den er op på max, så kører vi den her. Sådan. Okay. Og nu vælter monitoren ind. Ikke også? Nu er vi allerede tilbage igen der, hvor vi bare skal vente på monitorerne. De bare vælter ind nu, til vi kan rebirth. Igen. Hallo? Jeg synes, jeg har købt den til den der. Havde ikke det? Og så kom jeg ned. Arbejde, mand. God damn it. Okay, der er den der. Jeg vil gå 15 milliarder for hver gang den der kommer hjem. 15 milliarder. Okay. Jeg rebirther lige to gange mere, så vi har 70. Og så går vi i gang med at bygge det hele og få det optimeret, så vi kan komme til månen. Alright. Den næste og sidste rebirth koster 100 milliarder millioner trilliarder kroner. Og den har vi lige straks. Så må vi se, hvor mange af dem her vi får, så vi kan købe den næste, som er Pizza Palace. Pizza Place hedder den, mener jeg. Sådan. Vi har gjort det. Are you sure? Jeg er sikker. Nu har vi 39 af dem her. Lad os starte med lige at bruge nogle af dem. På. Hvad kan vi købe? Vi kan købe det gyldne pizza slice. Nice. Vi kan også købe den gyldne isbutik. Vi køber det gyldne pizza butik. Har gjort det. Hvor bor jeg hen? Hvor kom Keats hen? Hallo? Der var kom Keats. Han har gjort det. Alright, så det vi skal nu, er nu skal vi have opbygget det helt perfekte setup til at komme... Oh, hallo? Hallo? Arbejder du her? Nej. Hallo? Ingen der, hvem du er? Sådan. Okay, så er vi i gang med hotdog. Lad os starte med at få den op på 25. Sådan, 1, 2, 3, 4. Sådan, kører vi den her, vi kører den her. De er alle sammen gyldne. Nice, så kører vi lige... Hvad er det, lad os bare få managersne. Sådan. Vi kan ikke køre den næste endnu. Vi får lige den her op. Så vi... Hallo, det er... 1, 2, 3. Sådan der, og så er vi i gang. Kan I se det? 1, 2, 3. Vi starter bare lige med at få sådan basic indtjening. Alt det her skal vi køre. 1, 2, 3. There we go. Vi skal have den der. Hallo. Sådan der, han har gjort det. Ish, han har gjort det, ish. Sådan der, den der oppe. 1, 2, 3. 1, 2. Sådan er den der oppe. Så skal vi bare have den næste. Okay. Så nu er vi der, hvor vi plejer at være, ish, sådan. Vi skal stadigvæk lige have alle de her op. For eksempel får vi lige denne her op til... Ja, det ved jeg sgu ikke engang. Hvad skal vi have den på? Sådan. Har der gjort det? 200 easy peasy lemon squeezy. Så skal denne her op på... Lad os sige 50 til at starte med. 9. Var det 9? Det var 8. Sådan der, har der gjort det. Og denne her... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sådan, han har gjort det. 50. Jeg kan godt lide, det bliver et ligetal, ikke også? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Han har gjort... Det er 48. Så kan jeg overhovedet ikke tælle til 9 eller hvad. Så han har gjort det. Nice. Der isbutikken skal vi op også nu. Prøver vi lige her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Han har gjort det. Nice. Det er 50. Og så sammen med dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er... Anana. Og dig... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sådan. Så vi kører, ikke også? Nu sker der noget. Nu kører det stille og roligt. Alt det her op på 50. Nu tror jeg, vi skal i gang med de næste. Min næste er... Det må være den her, ikke også? Det er denne her, som er fabrikken. Det tager 3 minutter og 49 sekunder. Jeg tror, vi skal have den. Completed got my man and money. Hvad er det for det en? Hvad fik vi det for? Okay, lad os starte med at få den op på 25. Kan vi det? Det kan vi sagtens. 1, 2, 3, 4. Sådan den der i hvert fald. Kan vi få... Vi kan ikke få den... Jo, kan vi få den op på 30? 2, 3, 4, 5. Bare fordi så er den på 10, og det giver mere mening, når vi så skal fordoble. Så lad os starte. Lad os få en manager til den. Hallo. Den kommer der. Han kommer og løber det. Vi er i gang med den der. Vi får 161 milliarder hver eneste gang, denne her kører. Kan vi få den helt... Vi kan ikke få den helt op nu, kan vi? Kan vi næsten? Vi kan næsten få den op på 50. Lad os lige få den op på 50, fordi ved 50, så går der altså kun 1 minut mellem, vi får pænt mange penge. Så kom du på arbejde, hva'? Endelig var du på arbejde. Vi har ventet længe på dig. Factory manager, du er for vild. Du laver lige så mange penge, som alle de andre laver, tror jeg. Det er dig. Hvis nogen skal have en vindforholdelse, så bliver det dig. 85,5. Kom så. Vi har den nu, mener jeg. Kom nu, spil. Hvad sker der? Vi står altid og venter. Sådan, han har gjort det. Nu er den på 50. Nu går der
57 sekunder, så får vi 268 milliarder kroner. Og jeg tror, at det er fornuftigt til i forhold til, at vi godt kunne tænke os at tjene penge, mens vi ikke er online. Så det må vi lige næste, for det vil jeg ikke, at man gjorde. Men det gør vi åbenbart. Så det næste, vi kan købe, er... Jeg tror, vi skal have dem her op. Skal vi ikke? Skal vi ikke have dem her op på 100? 1, 2, 3, 4, 5. Fordi hvorfor ikke? Lige præcis, det er det, jeg spørger mig selv. Hvorfor ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der, og dig. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, nice. Prøv at se. Det tror jeg, vi skal. Jeg tror, vi gør det samme med dem herovre. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg er ikke sikker på, at vi kan her. Nu begynder det at blive dyrt, ikke også? 1, 2, 3, 4. Det næste kan vi ikke. Men vi skal have den næste, for nu er vi i gang. Nu er vi i gang. Nu vil vi ikke have den stående på 90. Vi skal have den op på 100, ikke også? Det er vi simpelthen nødt til nu. Nej, vi er klar til at købe den næste bygning. Den koster 2,1 milliarder. Han har gjort det. Det er politistationen. Den kører vi. Det tager et kvarter for den. Jeg tager et kvarter for den. Wow. Lad os prøve at se, om vi kan få den op på 25. 2. Sådan der. Fordi det må være målet her, ikke også? 25. 50 virker urealistisk lige nu. Men nu får vi 1,6 trillion fantasimilliard ved hver 7. minutter og 68 sekunder. Lad os få en manager til den. Ikke også? Han har gjort det. Sådan der. Sådan i gang. Kan I se, hvor lang tid det tager? Oh my god. Det kommer til at tage crazy lang tid. Det kommer til at tage crazy lang tid. Men den gode nyhed er, at vi kan allerede nu få regering. Vi har købt government. Det tager en time og en team. Wow. Det er der ikke nogen, der har tid til. Hvad sker der? En team. Nu stopper det. Nu stopper det. Det der er alt for... Okay, lad os prøve at se, om vi får op på 25. 2. 3. Det kan vi ikke, kan vi? Kommer vi aldrig nogensinde til. Vi skal bruge 900 milliarder, før vi kan det. 900 milliarder, før vi kan det. Men 900 milliarder, det er jo ikke engang... Altså, denne her giver 1,6 trilliard trilliard. Og denne her giver... Okay mange. Det giver okay mange. Jeg tænker, vi venter med at købe manageren til den, til vi har fået den op på 25. For lige så manageren kommer, så trykker han work. Og så er vi ligesom i gang. Og så ved jeg ikke, om vi så mister halvdelen af den her tid, ved at vi lige kunne have ventet det korteste. Okay, der er faktisk pænt lang tid til. Der er faktisk pænt lang tid til, til vi har det. Er der ikke? Er du sød og arbejde hurtigt, police manager? Vi skal faktisk bruge dit stuff, mand. Oh my god. Okay. Jeg tror... Vi er nødt til at få den op på 25. Simpelthen nødt til at få den op på 25. Og når vi har den her på 25, så er vi nødt til at fokusere på at få de andre op. Endnu mere op. Jesus Christ, vi skal bruge så mange penge. Vi kører den her. Yeah, nu kan jeg selv give den op med. Hvor mange? Vi får 50 milliarder hver gang jeg trykker på den her. Okay, så vi... Okay, det er sådan vi gør det. Så er der 25 der. Manager, let's go. Manager, let's go, mand. Det er her, vi gør det. Det er her, vi gør det. Fordi denne her er jo også sted i takt med, at vi har rebirthet. Kan I se det? Kan I se det? Tobi, hvad sker der? Velkommen til, mand. Vil du hjælpe med at trykke på knappen? Jeg skal bruge en Mikkel til det her. Wow. Okay, vi har okay mange, vi har okay mange penge nu. Vi har okay. Vi tjener kassen. Vi laver kassen lige nu. Okay, så lad os lige se. Hvad skal der til, før vi kan få dig op på... Vi skal den op på 100. Er det ikke det næste? Eller den her på 50? Den er 50. Det skal vi ikke. Den her på 50 måske. Kan vi det? Hvad vil give mest mening? Det ved jeg ikke. Det ved jeg virkelig. Lad os prøve at få den op på 100. 1, 2, 3, 4. Oh my god, det var dyrt. Jesus Christ, det er dyrt. Lad os lige trykke lidt mere på pengeknappen. Gid man havde sådan en knap i virkeligheden. Kunne I tænke sådan en knap i virkeligheden, man kunne trykke på, og så vælte der bare milliarder og millioner. Det er det, vi skal bruge. Jeg vil ønske, at kunne opgradere denne her. Det havde været fedt, hvis jeg kunne det. Det kan jeg virkelig ikke. Okay, vi kan få politistationen op på 50, kan vi ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Det er... Han har gjort det. Politistationen på 50. Nemt. Åh, så skal den op på 100. Ah, det tror jeg altså ikke. Kan... måske. 1, 2, 3, 4. Åh, tæt på faktisk. Lad os lige bruge pengeknap noget mere. Tryk noget mere på knap. Vi skal den op på 100. Wow, hvor tjener vi mange penge. Skal vi så ikke også opgradere alle de andre? Så de også kommer op på 200 eller sådan noget. Wow, hvor mange skal vi bruge? Hvis vi bruger 5, et eller andet. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Prøv at se. Så på lige mig. Så må lige mig bare trykke på pengeknappen, til vi havde penge nok, mand. Ah, det var ikke nok. Så har vi det nu. 3, 2, 1 nu. Han er... Hallo? Det er 6,4. Okay, det er 6,4. Alle sammen slår bag. Han har gjort det nu. Han har gjort det nu. Nice. 45 minutter. Men så prøv at se, når der er gået 45 minutter, så får vi 43 trilliarder. Altså, hallo? Det er da okay mange penge. Skulle jeg lige hilse at sige for prins Knud. Lad os lige opgradere en hel masse. Og så lad den stå, og så komme op i rummet senere. Jeg tror ikke, vi kan det. Nu har vi sådan der. Okay, vi har det her. Vi har det her. Jeg ved ikke, om det kan svare sig at opgradere hotdogstanden mere nogensinde overhovedet. Det koster alligevel
35 milliarder. Det lad være med. Det lad være med. Vi får den op. Jeg tror, den skal op på 200, før den fordobler igen. Lad os prøve at se ad. Lad os starte med at få den op på 50. Der fordoblede den ikke. Nej, vi skal op på 200. Fordi den fordobler hver gang. You cannot afford that. Wow, har vi allerede brugt så mange penge? Jeg kan ikke engang opgradere min mælkebutik. Okay, så ved man, at man har brugt mange penge, hvis man ikke engang kan opgradere mælkebutikken mere. Jesus Christ, fordi så er den altså dyr. Vi skal den... Oh my god. Vi skal bruge 25 trilliarder for den for den. Det kommer aldrig nogensinde ske. Det tror jeg, kan jeg simpelthen ikke forestille mig, at man kan svare sig. Det kan jeg ikke forestille mig en god forretning. Det kan jeg simpelthen ikke. Men jeg kunne godt tænke mig det alligevel. Wow. Ja, nej, det kommer ikke. Det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Er der andre lavt hængende frugter, vi kunne tage? Der er den her op til level 100, men det kommer til at koste sygt meget. Der er den her op til level 50. Det må være det næste, ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der skal vi bruge. Sådan der. Vi skal kun have en mere. 5,3. Det er så meget, det vi skal. 5,3. Gimme. Money. Hjælper det, hvis jeg hopper på den? Samtidig? Det var lidt smart. Jeg skal bruge en Mikkel. Vi skal bruge en professionel Mikkel. Jeg burde lave en Mikkel t-shirt, som man fik, hvis man var med og var Mikkel. Kunne det ikke være sejt? Sådan der. Han har gjort det. Nu går der kun 22 minutter, så får vi 82 trillioner. Og vi er tilbage igen. Og hvis der er noget, vi har nu, så er det 102,5 trilliard fantasimilliardion. Så det kunne være rigeligt med penge til at købe adgang til månen. Jeg har endda også brugt penge på at opgradere alt muligt. Så nu har vi... Okay, den har godt nok kun stadig level 170, men prøv at se, hvor meget det koster. Det koster sygt meget. Lad vi lige være. Den her er level 150. Den er level 150. Den er level 150. Donuts level 150. Burgers er kun level 100, men det kan vi jo ændre måske. Den her er level 100. Vi får en halv... trilliard. Hver 30 sekund. Det er pænt mange penge. Den her over er level 100. Hver andet minut får vi... Wow, vi får 6,4 trilliarder. Og det er helt sindssygt. Den er vi ret glad for. Den er hver 22. minut, der går pænt lang tid, der får vi 87 trilliarder trillioner. Jeg tror ikke, det giver mening at prøve at få den op i level 100 endnu. Jeg synes, vi skal tage til månen. Og se, hvad vi kan få for vores monetos deroppe. Er I klar? Fordi jeg går ud fra, at vi kan købe det nu. Han har købt det herfra. Han har købt det på afstand. Hvordan gør vi så? Hvordan kommer vi til månen? Er næste spørgsmål. Går jeg bare hen til den? Travel to moon. Er jeg klar? Travel to moon. Vi har gjort det. Han har gjort det. Vi er den eneste, der er heroppe, tror jeg. Er jeg den eneste, der er heroppe? Hvor er jeg hen? Hvor er min base hen? Den er heroppe. Vi er de eneste, der er heroppe. Giv videre mange penge. Nej, vi starter helt forfra heroppe. Vi kan ikke bruge nogen af vores egne penge op. Så det er helt forfra. Oh my god. Det er helt forfra. Okay, vi fik 60 penge der. Men det er okay, for vi har stadigvæk 22 gange money og production gang. What? 22? Det er jo ingenting. Skal vi rebirth forfra på månen, eller hvad sker der? Jeg forvirrer lidt nu. Oh my god. Okay. Så lad os lige tjene lidt penge. Sådan der. Nu kan vi få gang 10. Så det er ikke dumt. Gang 10 igen. Check. Lad os lige få det igen. Gang 10. Okay, hvad er det, vi laver her? Vi laver også nogle månelandings... månefartøjer. Wow. Okay. Jeg kan bare godt lide det hele nyt op. Lad os se om... nej. Jeg vil have ryggen til skiltet. Ryggen til skiltet er det værste. Fordi så skal man løbe hele vejen derop for at trykke på det. Rover, there we go. Han har gjort det. Se, de her der andet tøj, de har en måneuniform på alt muligt. Dem vi havde før havde slet ikke noget ordentligt på. Han er mega sej. Okay, så den er good der. Hvad er det næste vi køber? Vi køber den her til 105. Så er der en til 2, og den så 2,5. Vi lader starte med at købe de her to. Det her, det er et observatorie. Kan jeg lade være at se? Det her over er en månebutik. Det er et laboratorie. Tror ikke, det er et laboratorie. Lad os prøve lige at se, kan vi få den her op på... Sådan der. Nice. Hvor mange penge tjener der? Vi tjener 39.000 hver gang. Det er slet ikke dumt. Og den her, kan vi få den op? 1, 2... Selvfølgelig kan vi det. Bum, han har gjort det. For 3,7 millioner. Okay, lad os hyre nogen til at stå i dem. Tænk ikke, det er det, vi skal nu. Vi skal have en observatør og en til laboratoriet, eller hvad der er for noget. Se, skal vi løbe hele vejen herovre. Hvad sker der? Kom der. There we go. Det er han har gjort det. Kan I se herovre? Der kan vi se, hvornår tingene bliver opgraderet. Wow, det vidste jeg ikke. Prøv at se, hvor mange penge vi kan få. Jeg troede, T var det højeste. Det var det, vi havde før. Det er det overhovedet ikke. Der er også Q. Q-I-S-S-E. Der er Ø. Octillioner. Og der er non-nillioner. Wow, jeg kan ikke engang overskue, hvor mange penge der. Jeg er ikke der, hvor mange penge der.
Det er alt for mange penge. Det kan jeg slet ikke overskue. Det kan Men hvordan får... Hvordan får vi de her, for eksempel? Hey, kommer de til at hænge sammen, de her, på en eller anden måde? Lægger vi den? Fordi lige nu står vi bare og tjener sygt mange penge på den ene, men kan vi bruge dem på noget? Altså spørgsmålet. Det ved jeg ikke, om vi kan. Okay, hvad er det næste, vi køber? Lad os lige de alle sammen der. Lad os få dig på level 50. Der, der er på level 50. Der, fordi hvorfor ikke? Så får vi mange flere penge. Der er op på level 50. Han har gjort det. Bum, vi kører. Så lad os købe den her over. Et sted med grøntsager. Hvem elsker ikke grøntsager? Alle elsker grøntsager. Hvad er det her? Hvad er du for en? Kan vi gå derind? Nej, vi kan ikke gå derind. Åh! Jeg er ikke sikker på, at det var meningen. Det er meningen. Når man hopper på månen, så hopper man helt vildt højt. Okay, okay. Lad os lige få denne op på level 25. Han har gjort det. Den her, den kan vi nok ikke få så højt op nu. Lad os lige få den. Det kunne vi godt. Han har gjort det. Okay, så nu er der noget helt nyt, vi kan bygge. Det er en helt ny verden. A whole new... En helt ny verden. Okay, vi kommer tilbage der. Lad os lige få dem der. Den der. Det er en usynlighedsting. Jeg forstår det. Jeg er forvirret. Vi har alt muligt stof før. Okay, lad os lige prøve at se. Hvad kan vi mere købe? Fordi vi har en del penge. Vi har 500 millioner. Vi har 500 millioner, så vi køber denne her. Solpanelerne. Det var faktisk... hvad? Kan vi komme ind? I want to go out here. Det kan vi godt. Vi kan udforske alt muligt. Der er ikke særlig meget herom. Der er ikke noget herom. Men hvad er det, vi kan købe her til 400 milliarder millioner? En sådan en her. Den giver 2 milliarder hver gang. Men kan I godt se, pengene følges ikke ad. Altså, man tjener moonbox og gold. Så det er to forskellige slags valuta, vi har at gøre godt med. Der er en masse mere, vi kan udforske i hvert fald. Hvis I godt kunne tænke jer, at vi tjekker det her ud i en, måske en fjerde episode af Billionaire Tycoon Simulator ting, så kan vi se super. Men tryk på like-knappen nedenunder og smid os mig en kommentar og fortæl mig, hvad I synes. Tak for det, så meget. Jeg håber, at vi ses i næste video.